Det er rigtigt. Og nu går vi videre med et nummer, som faktisk er to numre på én gang. Det var faktisk ikke noget, jeg har fundet på, men jeg hørte en gang Ellingsons orkester, de skulle altid spille de her medleys for folk, hvor de spillede alle deres mange hits, og så nogle gange så fandt de ud af, at de godt kunne spille to af dem på samme tid. Det lyder selvfølgelig lidt corny, men det virker faktisk meget godt sammen, så nu skal vi spille både I'll Let a Song Get Out of My Heart og Don't Get Around Watch Anymore på samme tid.
Ja, skøn. Ja. Er I med derude? Ja. Nå, det var det der hedder et mashup, ikke? Når man spiller to numre på samme tid, de passer.